Hallo alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. I dag der har jeg en lidt speciel video, og jeg glæder mig utrolig meget til at filme den. Jeg har nemlig rundet de 20.000 abonnenter på YouTube, som jeg er så freaking taknemmelig for, og jeg synes, det er helt vildt surrealistisk, og tusind tak for det. I dag der tænker jeg, at vi skulle lave noget fedt. 20.000 abonnenter, det er fandme mange, så jeg kommer op her ved siden af min yndlingsbutik af alle. Det er nemlig Domino's Pizza. Og så er det mig og min veninde, som kommer om 2 minutter. Anne. I kender Anne. I kender Anne. I kender Anne. Så vil vi tage rundt og dele nogle lækre pizzastykker ud til folk, der lige har brug for en håndsoprækning eller bare et lækkert stykke pizza. Så følg med. Pizza, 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 pizza. Jeg skal bede om 20 pizzaer, fordi 20.000, det er 20 pizzaer. Der er først. Kællingerne først. Yes. Vi har fået pizzaer, og vi skal ud og dele dem ud lige nu. Auf Wiedersehen. Yes. Here we go. Så er det nu, vi er lokaliseret herude på kontoret. Der er sat den der bande der, eller... Hej. Kan jeg byde jer på et stykke pizza? Ja. Yes. Ej, det er dejligt, du er frisk. Der er masser. Du kan sgu tage et gratis stykke pizza her. Vi ses. Måske. Det gør vi nok ikke, men det skal man sige, fordi så er man et godt menneske. Men jeg håber, vi ses, min ven. Yeah, I'm making YouTube videos, and recently I hit 20.000 subscribers. Hej. Kunne I tænke jer et stykke pizza? Der er ellers masser, og det er helt nyt, og vi har ikke godt. Hej, hej. Det er gratis. Det er en mulighed for livet. Fair nok. Vi valgte ikke at tage. Hils mor, far, søster, hund, tak. Hamster. Mor, jeg elsker dig. Du er rigtig sød. Tak. Jeg elsker Danmark. Tak. Rigtig nummer. 42. Ja, tak. Ja, tak. Jeg ringer. Vi fejrer, jeg har rundet de 20.000 følgere på YouTube. Det ved jeg da godt. Det ved du godt. Ej. Selvfølgelig. Du kan godt lide pizza, ikke? Jo. Det er sådan, det skal være. Ellers er man ikke rigtig fan. Så er vi kommet ud ved stoppespringvandet, og jeg har lige snakket med en herre, der sidder herovre bagved, som sælger hus forbi, så vi tænker, at han måske gerne vil have en pizza, så lad os gå over til ham. Så en her. Hvad er det? Pizza? Ja, det er pizza. Skal jeg have? Ja, værsgo. Det hele? Helt gratis. Helt gratis? Ja. Nej, og jeg skal spise det helt alene. Fordi jeg sidder nede i gaden, jeg tænkte, at I så ret chill ud, så jeg vil gerne prøve at snakke med. Hvad hedder I? Jamen, jeg hedder Louise, og vi har pizza. Jeg er i gang med kottet, ved I. Det gør sommerklar til sommer for at dame. Nice one, nice one. Og gratis, hvad er det? Ja, yeah, det må du tage. Så hvad er det største pære, du nogensinde har fat i? Min mors, tror jeg. Din mors? Ja. Nå ja, men altså, hvis man er til det, så er det jo fint nok. Det er utroligt. Det er da utroligt. Hvad er det for noget? So it's only Danish. No one will recognize you. Vind i hår, pizza i hånden. 23 år, vi ses mit Dannebrog. Ej, skal jeg så lukke den igen, hva'? Ja, det må du rigtig gerne. Ej, tak skal du have. Det var så lidt. Ha' en rigtig dejlig dag. Du må have det samme. Will some of you try to say rød grød med fløde? Rød grød med fløde. What? Oh, you're great. Men altså, jeg har en mission. Jeg skal ud og snakke med nogle andre piger. Er det sådan, at jeg kan få dit nummer, inden vi måske aldrig ses igen? Er du herinde alene? Ja. Ja. Det er fordi, at jeg var på vej hjem. Kørte jeg lige forbi en Nørreport station. Så jeg din Snapchat. Jeg følger dig selvfølgelig. Yeah. Og så også lidt før. Så stod jeg af på den nærmeste stop, og så skyndte jeg mig herind. Og så fandt du også? Ja. Det var godt. Så har vi sådan en. Og det ser kraftedeme godt ud. Har du selv lavet den? Nej, det er Domino's. Men vi kan godt sige, at vi selv har lavet den. Hej. Hey. Vil du have et stykke pizza? Ja tak. Helt gratis. Frøderen. Helt sikkert, mand. Seriøst. Hvor er det nice. God stil. Hey, mand. Søde. Fuck, hvor er det lækker. Hey. Men du elsker pizza, ikke? Jo. Er det på YouTube? Ja. Sådan. Så får I en bakke. Ved ikke det? Er I sultne? Ja. Ja, så får I en helt pepperoni. Kan vi vente? Skal vi have en hurtig navnerunde? Jeg hedder Jonathan.
Jeg hedder Lasse. Mads. Philip. Mathias. Vi håber, du kan lide den. Ja, altså pizza kan man spise en gang om ugen. Ja, man kan godt tage de største. Herinde, der har vi så Sara. Hvis man spiser for meget af det her, 20 pizzaer cirka, så ved jeg ikke, hvor meget man kan få det andet. Pizza! Ja. Yeah. Pizza? Ja. Yeah. Yeah. Ja, okay. Pizza. Det er en super fed blog, Lululemon. Oh, yeah. Og tillykke med de 20.000 subscribers. Så er vi her igen, og jeg har mødt Markus, som jeg også mødt. Hvornår var det? Til meetup for en måned siden. Til et meetup. Og du kan godt lide pizza. Hvem kan ikke det? Værsgo. Tak. Og have en god dag. Det er nok derfor, jeg ikke kender det så. Vi lader os bare, som om I kender mig. Ja, ej, det er ja. En god video. Ja, ja. Skrider alle dine venner bare fra dig? Ja, de bailer mig. Ja, men skal vi så ikke være venner i stedet for? Jo. Det synes jeg. Jeg er også en trofast ven. Ja. Bare spise nu, eller hvad? Bare spise, eller spise senere, det er op til dig. Hej. Hej. Kan I tænke noget pizza? Ja, det kunne det i hvert fald. Yeah. Hej. Kunne I godt tænke jer noget pizza? Det tager jeg som et nej. Så står vi med en masse her. Hvad klasse er I fra? 7A. Stenhus Højskole i Holbæk. Ja, okay. Holbæk. Det her det kommer op på YouTube, hvis det er okay med jer. Ja, helt fint. Helt fint. Skide godt. Nu living, gør det ikke? Jo, sådan. Værsgo, mine venner. Spis. Ej, fedt hår. Jo, tak. Hvor lang tid tog du at gro? Og det har taget cirka halvandet år. Eller særligt et halvandet år. Halvandet år? Ja, jeg tror ikke, at vi er her for at snakke om hår. Vil I have et stykke pizza? Jo, ja, tak. Ja, tak. Pizza er godt. Ja, ja, ja. Ej, hvor er jeg heldig. Hold op, mand. Jeg har vundet noget. Sådan ja, det er sindssygt. Så er vi færdige for i dag, så så skulle du sige noget. Tak. Ja, på de 20.000 abonnenter, og tak til alle jer, der var over og sige hej på strøget og sådan. Det var mega hyggeligt, og vi synes, det var rigtig fedt at sådan, snakke med en masse nye mennesker og alle det der. Og alle det der. Og det var lækkert nok. Det var godt sproget. Ja. Yeah. Og tak til Domino's, som har givet os de her 20 pizzaer, vi kunne dele ud i dag. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Og de smager fucking godt. Ja. Yeah. Okay. Ja, tak Domino's. Hun ser i hvert fald tilfreds ud. Hun ligner slet ikke en, der ikke har fået mad i lang tid. Hold op. Men igen, virkelig mange gange tak for de 20.000 abonnenter. Det er helt vildt overvældende, og jeg er så taknemmelig, og det her er sindssygt. Jeg er rigtig glad for, at I gider at se med og støtte det og alt det der. Så tak fordi I gør så med i dag. Og så giv videoen en like, hvis I godt kunne lide den. Og giv den et like for 20.000, fordi det er fucking sejt. Og så vil jeg have det rigtig godt, og ses snart igen. Hej. Wow.